Historien om de 3 Bukkebruse. Der var engang 3 gedebukke, som alle hed Bukkebruse. Lille Bukkebruse, mellemste Bukkebruse og store Bukkebruse. De ville meget gerne over broen til det grønne græs for at spise sig tykke og fede. Men under broen boede en grim og farlig trold, som de også måtte gå over for at komme til det dejlige grønne græs. Den lille Bukkebruse gik først afsted over broen. Trip, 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 trip. Da trolden hørte den lille Bukkebruse, råbte den: Hvem er det, der tripper på min bro? Det er bare mig, den lille Bukkebruse. Nu kommer jeg og æder dig. Nej, jeg er så lille og tynd. Vent til den mellemste Bukkebruse kommer. Han er meget større. Nå, så lad gå da. Så kom den mellemste Bukkebruse over broen. Trip, trap, trip, trap. Hvem er det, der trapper på min bro? Det er bare mig, den mellemste Bukkebruse. Nu kommer jeg og æder dig. Nej, mand. Vent til den største Bukkebruse. Han er meget større og tykkere end jeg er. Nå, så lad gå da. Så gik den største Bukkebruse over broen. Trap, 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 trap. Nu var trolden sur og arg og råbte: Hvem er det, der tramper på min bro? Det er mig, den store Bukkebruse. Nu kommer jeg og æder dig. Du kommer bare. Jeg er ikke bange. Jeg har horn, og jeg kan stange. Og så røg trolden på hovedet ned i åen og kom aldrig mere tilbage, så det var et rigtigt eventyr.